skulderstængen ned, det hun går i skridt. Sådan rigtigt. Skæv skridt. Og frem igen. Skifter volden. Støtte med indvendig ben her, ikke også? Vente lidt på udvendig tøjle. Sådan rigtigt. Vente lidt mere på udvendig tøjle. Og skridte. Benene vende. Rigtigt. Og slap af dine ben i skridtet. Ej. Og frem igen. Der er kun en danse. Jamen, så passer den her sikkert, for det trækker meget varmt. Nu ved nogle halve brædder her, trav med lige slut med lår og knæ, så benene om og venstre, sådan. Hun ikke perker rundt, ikke også i et højt tempo. Det bedste billede er,